Next two players on stage, please welcome from Germany, Nico Schlund, and from Netherlands, Job ten Heuvel. Og fra en finaledeltager til en anden, Nico Schlund, tyskeren i den sorte trøje, som kommer op her mod hans modstander, Job ten Heuvel. Ja, en utrolig formstærk Nico Schlund. Han har præsteret rigtig godt her de sidste par dage. Virkelig vist sig at være stærk og have en god selvtillid, når han går ind til kampen. We are ready to start the game. Germany to throw first. Game on. Og så er det altså tyskeren Nico Schlund, der har udlægget. 140. Og specielt netop når det er et sæt, så er det vel ekstra vigtigt at få et godt udlæg. Ja, så det er jo det er jo det, der bygger selvtilliden op, kan man sige. Det er jo de første tre pile. Og så kan man sige en så kort format som et sæt, så er selvtilliden jo det altafgørende i langt de fleste tilfælde. 42. Det er jo klart, at man er jo, hvis ens modstander laver 140, så er man jo godt klar over, at 81. Så er man allerede på forhånd lidt bagud, og man kan ikke bare tænke, jamen så tager jeg bare næste sæt, fordi det kommer altså ikke et næste sæt. 58. En lidt nervøs start fra de første seks spillere her, vil jeg sige. 39. 80. Germany requires 121. Ja, jeg var 57. Var ikke nødsaget til at gå på triple 17, eftersom at Job ten Heuvel 96. Er et godt stykke bagud. Og nu er det altså, vi ser hvorfor Nico Schlund han er i finalen. Han har et væsentligt 24. bedre nedspil. Germany requires 40. Tre pile på dobbelt 20 her, den burde han tage. Game. Og det er lige præcis, hvad der er tilfældet. 2-1 til Tyskland. Next.